Men hvad er en god forældre? Er det, at du er et hankøn og et hunkøn, der bor sammen? Altså, eller handler det om, hvad du rent faktisk giver dine børn? Måden, du er sammen med dine børn? Og er det DNA'en, der gør, at du er forældre? Eller er det det, du giver dine børn? Er det det, at du smører madpakken hver dag? Er det det, du putter dem i om aftenen? Er det det, du trøster dem, når de har slået sig? Eller er det, at du rent biologisk står som far og mor på papir? Så jeg synes jo ikke, vi er hverken bedre eller ringere forældre.